Se, så startede vi pludselig igen med at lave radio. Men denne gang er det os med tv. For så kan man høre alt det, vi siger, og så kan man se en op på natten, tække det på tv. Og så ser man en, der får body tequila, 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 tequila. Så kom nu alle mine venner, og tag og hjælp mig lidt på vej. Jeg vil bruge mine hænder, og måske røre lidt ved dig. Se, så skal man sidde derhjemme med en øl og flæskesvær og kigge, og så ser man Gintberg på fløjt. Jeg synes, det gik meget godt her. Der er ingen, der ved, hvad tid er. 23 eller 23.40. Der er ikke nogen penge i det. Der er ikke nogen penge i det her. Så bare åbne klokken halv 11, og så sætte for resten. Det, man kan da se. Hvorfor siger man ikke bare Danmarks Radio hele aften? Det. Der er mange gode ting. Der er polterappen. Og det skal måske lige ind efter det. Og så kommer der ren kamera. Nej, vælg lige det med det så. Nej, det er også meget godt. Så, hår. Så kom nu alle mine venner. Ja, ja. Tag og vælg mig lidt på vej. Jeg vil bruge mine hænder. Og måske trykke lidt på dig. Se, nu det er weekend, og så skal vi rigtig ud og drikke os fulde. Og så danser vi til musak. Vi bliver lige glade, og vi er tøj på, eller om vi er nøgne, for i studiet er her så varmt.